så må du gerne køre. Så der er det, skal. Du skal kigge, hvor du skal hen. Hele vejen igennem rundkørslen kigger du herover, skal. Og så giver du signal til højre. Ja, hernede. Ja, hernede, ja. Kigger til højre, så bare skulder. Og så drejer vi hjem. Og der. Ja. Kom længe ned. Anden gear. Jeg accelererer ikke første, men så er fuld slade på. Helt i bunden. Kom bare, kom bare. Kom bare. Og så kom vi ned til speeder. 4 gear. Så man må ikke tøve med speeder trykket under en acceleration. 4. Ja. Du skal op. Og ned. Sådan. Løsner speeder. Yes. Du må ikke tøve med den under accelerationen. Fortsæt. Ja. Fortsæt. Camilla. Så det er ikke sådan, at du trykker ned og slipper igen og trykker lidt igen. Det må man ikke. Når man accelererer, så tager man den ned, og så accelererer man konsekvent. Det har motoren bedst af, ikke? Alrighty. Det er svært at vende ned. Ja. Ej, nu er jeg lidt bange for den der fart til sådan lige at begynde med. Ja. Ja. Man tænker, holy crap, kan jeg nu nå at se alt, jeg skal se? Ikke? Ja. Så de tykke linjer, det er jo det, der er til et eller andet formål, end lige lige udkørsel. Jeps. Så vi tager op bag her. Godt. Kobling på bremsen. Og første gear. Godt. Very nice. Har du hørt, der er de der torvdage her på lørdag? Der er torvdage. Det har jeg ikke hørt noget om. Torvdage, det er sådan hvad er det, noget arrangement, der er kommet sådan noget lidt økologisk og ja, naturligt torvdage, der er kommet her i Kolding. Ja. Det er slet ikke hørt noget om. Jeg skal i være helt sikkert derned. Så løsner du koblingen og giver speeder. Ja, mere gas. Koblingen ned. Ja, det giver. Løsner og giver speeder. Yes. Kobling ned, slip speeder, træde igen. Yes. Løsner og giver speeder. Yes. Og så kigger du, der er sammenplætning. Er der biler ved siden af dig i spejlet? Nej. Så drejer du hovedet. Hold gassen. Ja. Drejer hovedet ordentligt. Ja, sådan der. Og så kobling ned. Fordi det hjælper ikke, at vi bare kigger ud i vinduet. Altså, fordi det har vi set. Ja. Men ham, der ligger om i en blindvinkel, det har vi ikke at se. Og det er derfor, vi gør det. Yes. Så nupper du første gear. Og løsner og gør klar. Så op til midten. Ikke højere end det. Ja. Heller ikke så langt ned. Så går du hen til speederen nu. Giver speed. Løsner langsomt. Langsomt, Camilla. Gas, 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 gas. Koblingen ned. Slip speeder. Anden gear. Godt. Løsner og giver speeder. Så du løsner og giver speeder samtidig. Det er et samarbejde, ikke? Yeah. Koblingen ned. Tredje gear. Godt. Op til midten. Giv gas. Giv gas. Yes. Slap af hænderne og kroppen. Du har bysol. Hold hastigheden. Kig i spejlet. Er der nogen? Nej. Han er der, men kig på hoveddrejningen. Han bliver bag dig, ikke også? Jo. Det er det, vi justerer. Det er, vi kigger efter der. Mm. Det er det, vi skal kigge efter. Jamen, han accelererede ligesom ham tidligere i dag, ikke også? Ja. Godt. Kobling og bremse. Og ja. Slip og bremsen lidt. Slip lidt. Ja. Bum. Så tager vi faktisk anden gear, kobling i bund, og anden. Løsner til midten. Ja. Godt. Flot. Super fint. Ikke ud til venstre, nej. Du må ikke være så nervøs for dem. Kobling og bremse. De skal nok holde de fleste af dem. Vi kan aldrig garantere det 1000%, men i 99,9% af tilfældene, så holder de tilbage, ikke også? Så fint. Det var simpelthen derfor, kan du det? Så løs han faktisk spiller. Vejarbejde, kørebaneindstilling fra både dig til venstre. Koblinger, anden gear. Yes. Så kigger du lige til venstre.
og så glider du langsomt forbi og justerer, om der er plads til dig og modkørende, altså dig og modkørende, ikke? Sammen. Slap af. Og gas på.